Hej gutter, velkommen tilbage til den her video. I dag der skal jeg ind i video, hvordan man kører på gearmaskinen. Og ja, det tænker jeg egentlig bare, jeg skal prøve at lære jer. Altså nogle ting er jo ligesom på scooter. Du har de tidspunkter her, du har de korte lange lys her, og så blinklys her. Så har du selvfølgelig et gashåndtag herover. Og så det der er lidt anderledes, det er at du har din forbrems herover på højre hånd. Og så på venstre hånd herover har du så din kobling. Og så har du så bagbremsen hernede ved foden. Prøv at se, at vi får den startet her. Så det første du skal gøre, det er at sørge for at den er neutral. Og det gør du altså ved at gå hele vejen ned i bunden. Eller nederst det gear, så går en halv op. Det skal du nok lære med tiden. Så når du går en halv op, så finder du så lige neutral, og så når du kan bevæge den sådan her, uden den låser sig, sådan kører frem og tilbage, uden den låser sig, så er den så neutral. Og der er du din kickstarter ude her, og så drejer du selvfølgelig på nøglen herop, så at den står sådan cirka skråt, og så træder du egentlig bare op og sådan ned så hårdt du kan, mens du giver gas. Og så nu har du så startet den. Det er jo første step. For at komme i gang, så tager du simpelthen din kobling her på venstre hånd, holder helt inde, og så trykker du en ned i din gear. Så kan du mærke, at den giver sådan en lille skub. Det betyder altså, at den er i første. Så slipper du lige så stille koblingen, mens du giver gas. Og så begynder du egentlig lige så stille at trille. Og så for at skifte gear, så holder du kobbel. Så skynder du at koble ud, og så gear op, mens du ikke giver gas. Og så gør du egentlig bare. Hvis nu vi siger det her noget, det er lyskrydset. Så. Og jeg skal så holde helt stille, så bremser jeg jo selvfølgelig, og så holder jeg altså koblingen inden, så motoren bliver i gang. Og så er det altså bare så nemt, at når at der bliver grønt i lyskrydset her, så giver jeg lige så stille slip på koblingen og giver gas. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak for, at I gad så med den her video. Og ja, jeg håber selvfølgelig, I lærte, hvordan man kan gearmaskinen i den her video. Det var egentlig hele formålet med videoen, så tak for at I så med. Vi ses.